Danmark det, der hedder magtens tredeling. Har du hørt om det før? Anna? Ja, det er, at magten er ikke om tre forskellige. Den dømmende og den lovgivende og den udøvende magt. Magtens tredeling. Har du hørt om det før? Anna? Ja, det er, at magten er ikke om tre forskellige. Den dømmende og den lovgivende. Tak. Før i går, så kommer jeg lige op med jeres aflevering her på bordet. Hej Emma. Hej. Vil du følge med mig ned til mig? Ja. Før i går, så kommer jeg lige op med jeres aflevering her på bordet. Okay, vil du følge ned til bussen? Ja. Emma, jeg tænkte på, om du måske havde lyst til at tage med mig i biografen i aften. Jamen, det vil jeg da gerne. Så kan jeg bare komme over til dig klokken 7. Vil det være fint nok? Ja, det er en god idé.